Hvad er det egentlig, vi skal hente? Jeg skal hente noget, du bliver her. Nej, jeg går altså med. Nej, du gør ikke. Har du overhovedet en plan? Okay så, men du taler slet ikke, og du gør, hvad jeg siger, okay? Ja. Hvad for noget? Elendige tralle, hvad laver I her? Ja, så kom i gang. Afsted. Fart på! Kom nu! Her. Benedikt. Jeg sagde jo, han har levet 1000 år. Her hedder han Jotan. Fint. Jeg tror, ham der dernede, det er halv blåtand. Hvor hende der vølven? Hun er her ikke. Hey, kom så. Du kan godt drikke det her. Du skal bare dreje på den. Nej. Dreje. Vølven har forudsagt, at det bliver en dreng. Svend skal han hedde. En søn? Ja. Ja. Og ikke bare Vølven fortæller kongen det, som kongen gerne vil høre. Det kunne du skulle lære noget af, Popo. Kongen kunne med fordel lytte med til gudsorden til en hedensk kvinde. Så er det nok! Jeg har været meget tålmodig med dig, Popo. Jeg har ladt dig bo i Kongsgården i måneder, og ladt dig æde af min mad, og ævlet løs for mine mænd. Men jeg mangler stadig beviser for, at din nye gud er bedre end alle vores. Hvad vil kongen have, jeg skal gøre? Jernbyrd. Hvis du kan holde denne her med dine hænder, uden at de bliver brændt, så vil jeg tro på din guds styrke. Vent. Hvis du vil se bevis for det, så den ene kristne vil lige så god som den anden. Godt. Så gør du det. Du må hellere bede din bønnermunk. Var der noget større piger, som siger det, så tror jeg, at jeg kan lade mig om Jeg ved ikke, at jeg kan lade mig om jeg skal lade mig om hvis jeg kunne have Godt, det er nok. Gud holder sin hånd over alle sine lam. Er det bevis nok for kongen nu? Jotan, hvad siger du? Det er dig, der har forstand på politik. Skal din konge lade sig døbe? Jotan, husk, hvad jeg har gjort for dig. Ja, vi ved sgu godt, hvad du har gjort for ham. Når ilden ikke bider på dig nu, så er det ikke din gud, du kan takke. Det er mig. Jeg spurgte dig om noget, Jotan. Skal danerne og deres konge være kristne? Du ved, hvad der er bedst for dit... Stille! Jotan. Jotan. Der er kun én konge i Danmark nu, og det er bedst for Danmark at samle kristen, så vi kan leve i fred. Det er snak, jeg forstår. I morgen vil Danmarks konge lade sig døbe, og det samme gælder alle jer. Forbandet vær dig, Harald! Og forbandet vær alle dine efterkommere! Se, nu skal du passe på, hvad du siger. Du får en søn, det har jeg set. Men den søn vil vende sig mod sin egen far. Ud! Ud med dig! Din søn bliver din død! Din søn bliver din død! Hvad har du her? Det er mit!
Forsvind! Vi har ikke brug for dig mere. Gå!